の。
Das sind sie heuer. Fenster.
indkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Højre sving længere fremme. Drej til højre. Tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Drej til højre. Sving længere fremme. Drej til højre. Venstre sving længere fremme. Til venstre. Højre sving længere fremme. Drej til højre.
Jeg kan bare huske at slette mine videoer, når jeg er færdig med at uploade dem. For så flyver den meget på min server. Eller... Hvad hedder den nu? Til højre.
Fortsæt lige ud. Drej til venstre.
kørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Fortsæt lige ud. Thank you.
sidesving længere fremme. Drej til højre. Til højre.
indkørslen til højre.
Dreite heuer? Dreite heuer? Til venstre.
sving længere fremme. Drej til højre.
indkørslen til højre. Tag afkørslen til højre.
rundt i rundkørslen. Første afkørsel. Tag afkørslen. Fortsæt lige ud. Sving længere fremme. Drej til venstre.
venstre. Afkørslen. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre. Træder af til